Hej. Som lovet, så får vi lige kigget lidt på de nye Classic Army Sportsline, der lige er kommet hjem. Vi tager udgangspunkt i en desert farve, som er sådan desert og sort. Og vi starter med at kigge lidt på, hvad der er i kassen. Der er geværet. Læg mærke til den fine rail, der er med keymod nede i bunden. Så vi kan få den til at fokusere lidt på det her. Så er der den der keymod rail hernede i. Og i pakken er der selvfølgelig en ekstra pose med 2 keymods og lidt skruer til at montere med. Geværet kommer med lader og batteri og et magasin, som er lavet af sådan noget polymerplastik. Meget fedt design på den. Magasinet kan holde 300 kugler, så det er high cap. Selve geværet kommer med en flot finish. Det er lavet i fiberplastik. Justerer bare at hoppe op herinde jo. Så vi den tilbage. Så har vi her med hop-up-kameraet i metal. Det er lidt svært at se. Der var den. Skyder 110 meter i sekundet. I kan se, den er faktisk samlet ret godt. Lækkert greb, cranstock-kolbe og en lidt lækker anderledes flammeskjuler. Flip-up sights, som man kan folde ned eller folde op, som man har lyst til, så man monterer sit eget sigte på der, uden at de går i vejen for de faste sigter, der er på. Jeg får det ned, man skal lige trykke her, der, sådan der. Det er svært med en hånd, sådan der. Det er et godt sæt. Det kommer klar til brug. Skyder 110 meter i sekundet. Det findes i et hav af varianter. Så vi bladrer om her. Det er alle de modeller, der findes. Det er så lidt svært at se her. God manual på. Den skyder som sagt de der 110 meter i sekundet. I kan se den inde på lejebillet.dk under geværer med metalgearing. Der ligger de alle sammen inde. De koster fra 15,99 dem, der er lavet i fiberplastik, og så har vi 2 varianter, der er lavet helt i metal. De koster så 19,99. Vi går lige ud og tager fat i den, der er lavet i metal også nu, så I kan se, hvad der er i den pakke der. Så fik vi fat i den variant, der er lavet helt i metal. Den her kommer med almindelig rail på, og ikke keymod, som vi så på den anden. Dem, der bliver leveret med den almindelige rail, bliver også leveret med sådan en taktisk greb her. Den lille og handy, den ligger rigtig godt i hånden. Der er rail cover med i pakken, batteri og lader. Og igen, det her polymermagasin her. Fordelen med den, der er lavet helt i metal, det er, at den er meget mere. Den er helt stiv, der er ikke noget, der giver sig på den. Den er også lidt dyrere. Den koster så 19,99 og skyder stadigvæk 110 meter i sekundet. Men ellers, alt på den er magen til den anden variant, I så. Der er ingen forskel på de to her, bortset fra kroppen er i metal på den her. Der kan I se op i brønden her på den også. Lækkert greb, cranstock-kolbe. Og det er som sagt det Classic Army, der har produceret dem alle sammen. Jeg ved ikke nok, hvad det er svært at se her. Der var den. Flip-up sigter. For og bag. Og igen kommer den helt klar til brug, når man modtager den. 1999 for sådan et gevær helt i metal. 110 meter i sekundet. Så det er til at komme over. Men kig på dem inde på lejebillet.dk.